Ja, undskyld. Der var lige lidt tekniske problemer der med kameraet. Men vi fortsætter da. Bare ufortrødent. Når jeg lige er kommet på plads igen. Jeg sidder herhjemme i mit meditationsrum. Og jeg har havet lige herude. Jeg har udsigt herude til højre. Det kan man så ikke lige se på kameraet. Det kan være, at jeg lige skulle vise jer det bagefter, hvordan der egentlig ser ud herinde. Det er meget lækkert her, og jeg er meget glad for at være. Jeg flytter godt nok i Largo her 1. juni. Det er en del af min personlige udvikling i forhold til den energi, som jeg har siddet og snakket om. Det jeg vil sige, det var det her Grand Cross, jeg var ude at se. På himlen kunne jeg se Mars, som også er indblandet i Grand Cross-energien. Mars, Pluto, Uranus og Jupiter. De fire planeter står i en korsformation. Sådan så de faktisk, kan man sige, der er to planeter over for hinanden på den ene led, og to på den anden led. Og på den måde danner de et kors, og samtidig en firkant. Og det gør, selvfølgelig sker det en gang imellem, at planeter lige står på den måde på himlen. Det sker sådan ganske ofte. Men lige præcis den her konstellation er altså meget, meget speciel, fordi at der er nogle af de mest langsomt bevægende planeter, der er involveret. De planeter, som har betydning for generationer, og for årtier og for århundreder. Og det er Pluto, og det er Uranus, som er langsomt bevægende, og som betyder noget for en hel generation, kan man sige. Og de går altså ind i en relation med hinanden, lige præcis de to planeter. De står ikke modsat hinanden, men de laver det, der hedder en firkant. De er med til at skabe firkanten. Så Uranus, det er den revolutionære energi, som man kunne for eksempel se den meget tydeligst i vores, og mest aktiv i vores tid, kunne man se den sidste gang i omkring ungdomsberøret i 1968. Fordi at dengang, der havde den også en relation til Pluto, ligesom den har nu. Pluto og Uranus forstærker hinandens energi, når de går i relation. To ydre, meget, meget magtfulde planeter i forhold til større sammenhæng. De går i relation med hinanden igen og forstærker hinandens kraft. Det vil sige, som det er blevet forklaret af Tom Leisure, som er astrolog, i 1968, der kan man sige, at den unge nye generation, der kom der, og så mange af de andre måske, men i hvert fald den nye generation, de sagde ligesom, I create my own reality. Det var ligesom deres, den påvirkning, deres energi havde, eller den energi, der var til stede der. Så de gik i gang med at gøre noget helt andet, end alle de tidligere generationer, end deres forældre og deres bedsteforældre. De gjorde noget helt andet. Fordi det havde de bare lyst til. Det var sådan, de følte. De skulle eksperimentere med noget, de skulle prøve. De skulle i gang, de skulle gøre det, de skulle gøre. Så det er jo det der, I create my own reality. I do what the fuck I want to. Eller det er bare, det er what I feel for. Det der er i mit hjerte. Det jeg vil. Og det har jo kæmpe stor betydning for vores udvikling af samfundet. Det sker så nu igen. Ikke på den samme måde. Fordi nu bliver det mere, kan man sige, I create my own reality. Men det er ikke kun herinde. Ja, det er ikke primært herinde. Det er både herinde, og så er det hernede på jorden, i det materielle, i dit liv. Det vil sige, at der er total overensstemmelse mellem tanker og handling. Ikke bare for nogle enkelte mennesker, men for alle mennesker, som bliver påvirket af den her energi. Det vil sige, hvis jeg sidder og tænker, jamen, jeg vil gerne skabe mindre forurening, mindre krig, mindre gæld, mindre fattigdom, så gør jeg det. Jeg sidder ikke og snakker om at gøre det. Gør jeg så nu, men jeg kan fortælle dig, at i mit eget liv, så gør jeg det. Nu flytter jeg ud i en darbo.
hos en anden person og ligesom laver tære på de fælles ressourcer. Jeg behøver sikkert have et helt hus for mig selv her. Jeg kan godt være i kontakt med naturen her hele sommeren, og jeg behøver ikke at have varme bade under bruseren, jeg behøver ikke at have et komfur, jeg behøver ikke have alle de her ting. Fordi at i min virkelighed, den ser anderledes ud. De her ting, som de her masseproducerede ting, og de her, alt det her lort, som vi bliver solgt af medierne. Og alle de her forskellige sammenhænge. Fjernvarme. For eksempel, jeg er på fjernvarme nede på elektricitetsnettet. Det her, det behøver jeg ikke længere. Jeg behøver ikke at være på det net. Jeg kan skabe min egen virkelighed. Jeg kan skabe min egen strøm. Jeg kan skabe min egen hus. Jeg kan gøre, som jeg vil. Vi har teknologien til det. Vi har muligheden for det. Og ja, pengene har jeg også til det. Ressourcerne. Så det... Og det, altså det har vi som mennesker her i dag. Hvis vi vil, så kan vi gøre det vi vil fuldstændig. Vi kan også flytte til Afrika eller Tibet, et eller andet. Jeg kan gøre, hvad jeg vil. Nu har jeg valgt det her. Og det har jeg gjort, fordi at det er det, jeg føler, jeg skal. Tom Leisher siger også med et super udtryk, at det handler om, at vi alle individer her nu bliver nødt til ligesom at tage det på sig og udføre deres egen individualitet. De bliver nødt til at tage deres egen individualitet i orden, fordi vi alle sammen præcis er her, fordi der er et kollektivt behov. For lige præcis det, du kan. Lige præcis det, du kan. Det, som jeg ikke lige kan. Jeg kan noget andet. Så kan du noget. På en helt bestemt måde. Det kan godt være, at det ligner fuldstændig. Du kan også føle din narvo. Du kan også være langt her. Du kan også være langt skæg. Men alligevel, du er helt anderledes end mig. På lige præcis nogle punkter, hvor du kun kan give det her til verden. Til den kollektive verden. Det kan du give. Det kan du være med til at skabe. Det kan du gøre muligt. Og lige det, så kan jeg gøre noget, som kun jeg kan gøre. Men det kræver også, at jeg, hvis jeg skal det, så kræver det, at jeg, og det skal kunne lade sig gøre, så kræver det, at jeg skal ikke lade mine handlinger styre af angst. Meget vigtigt. Ikke lade dine handlinger styre via angst. Men lad dine handlinger styre af det, du selv opfatter som det rigtige, det gode, det du har lyst til, det der er godt for mennesket. Din handling er blevet styret af det. Så kan du skabe. Så kan du skabe det. I med det samme. Boom. Sådan der. Du skaber det her, lige der hvor du er. På din egen måde. Og jeg skaber det, jeg vil her, fordi det der kommer til at befri verden, det der bliver revolution, det er jo, at hvis vi er rigtig mange, der bare gør det her, som vi føler for, det er jo, vi er jo sådan set alle sammen mennesker, og vi er meget ens på nogle punkter. Vi vil alle sammen gerne være lykkelige. Vi vil alle sammen gerne hinanden det godt. I princippet, så vil vi gerne have, alle har det godt, og vi er brødre. Vi er én menneskehed. Det er kun i de her forskellige positioner ude i polariserende liv, at vi nogle gange bliver udspillet mod hinanden, så der opstår had og angst og mistro. Men altså, hvis du vender med en kvinde fra Syrien, som sidder midt i borgerkrigen, og du samtidig hører, at der er nogle galninge dernede og sådan noget, men du ved, at den her kvinde, som du kender, er ikke nogen galning. Altså. Hun er en helt almindelig menneske, en skøn person. Med alle mulige drømme og ambitioner og mål og videre. Sådan er vi alle sammen, når vi holder fast i os selv. Sådan er vi som mennesker. Selvom vi er helt fuldstændig forskellige, men det der, det er noget, vi har til fælles. Og hvis vi så ikke lader styre angsten, jamen, så vil det være det, der styrer verden. Hvis vi holder fast i angsten, jamen, så er der noget andet, der vil. Så vil det være
Jamen, der, nu blev jeg bange for dig, og du kunne undertrykke mig, og det er mig, der har pengene, så jeg bruger dem til det jeg vil, og jeg er bange, så jeg bruger dem på at holde min angst væk fra døren, og holde dig væk fra døren, fordi det er dig, jeg er bange for. Jeg er bange for de fattige, jeg er bange for de sultne nære, jeg er bange for dem, der er smittet med AIDS, jeg er bange for dine. Så nu bruger jeg de penge her til at få det der holdt væk. Det er sådan, at dem, der har magten i dag, den økonomiske magt, dem, der har ressourcerne, dem, der har rådighed over jordens ressourcer og rådighed over at tage beslutninger, som påvirker planeten, de er tilsyneladende overvejende drevet af angst. Men det er ikke nødvendigvis det alt, hvad de er drevet af. De mennesker også. Og du og jeg har langt mere magt, end de har. Vi kan skabe vores egen virkelighed. Jeg kan ikke på mit job som lærer og mentor, der kan jeg udføre det, jeg har sat her til at gøre, det jeg opfatter som værende den gode psykologilærer. Og hjælpe folk, altså jeg er så flink og venlig, så jeg vil gerne hjælpe folk. Og specielt har jeg fundet ud af, at unge mennesker interesserer mig utrolig meget. Så den bruger jeg mit liv til at hjælpe, mit job. Og det virker. Så længe at jeg ikke er stresset, ikke er angst, men bare er mig selv og har det godt, så ved jeg, at jeg har nok visdom og livserfaring til at kunne hjælpe nogle af de her unge mennesker. Til at kunne være noget, fortælle dem nogle ting, som de kan bruge, og lytte til dem på en måde, der gør, at de kan mærke, at jeg lytter til dem. De kan mærke, at jeg ser dem. Det er egentlig bare det, som regel, der er nok, det er nok til at hjælpe. Det er utroligt simpelt. Jeg har haft med mange elever at gøre, som har været ude med de mærkeligste ting, altså alt muligt, stoffer, voldtægt, offer, selvmords. Ja. Og det, at de føler sig set, det er, at jeg lytter til dem. Det er det, jeg oplever, som faktisk hjælper mig. Og så en masse andre ting. Men det er ligesom det, der skaber åbningen. Det er det, der skaber muligheden for de andre ting. Og hvis uden den mulighed, jamen, så skete der ikke de andre ting. Så kom de ikke på afvænding, eller de kunne komme på afvænding, men de kunne ikke tage imod det. De kunne ikke tage imod hjælpen. Fordi de så det ikke som en hjælp, de så det som en modstander. Og så videre, så videre. Så det, at du skaber den her åbning, den her kontakt, det er det, som jeg arbejder med. Det er det, jeg gerne vil. I virkeligheden ved jeg ikke, at jeg skider mig ret meget. Det havde jeg sagt. Jo, det er ikke, det ved jeg ikke. Men der er mange ting, jeg ikke ved. For eksempel nu sidder jeg og fortæller om astrologi her. Jeg har studeret astrologi i mange år, men jeg er ikke bestemt ikke nogen mester i det. Men jeg vil gerne skabe åbningen til den energi, der er tale om her. Så nu laver jeg så en video om det. Det er det, jeg er sat her på jorden for at gøre. Skabe de her åbninger. Som mentor, som lærer, som ven. Anyway, altså på en hvilken som helst måde, jeg kan. Altså. Det er ikke det, at jeg fuldfører projektet. Det er ikke mig, der er lederen eller noget som helst. Altså. Og sådan er det for os alle sammen. Vi har vores andel af det. Jeg har vores del af det, som er vigtig. Der er ikke nogen andre, der gør det. Så derfor føler det, for mig føles det nogle gange som om, at jeg gør det hele. Hvad fanden? Der skete jo noget.
jeg gjorde godt nok kun det her, men så gjorde han det, så gjorde han det, så gjorde han det, så gjorde han det, så gjorde han det. Og så var der en fuld cirkel. Ja, det er svært. Det kan være svært at lige forklare. Men jeg tror, at de fleste vil nok kunne genkende til den fornemmelse, hvis man er i flow, hvis man, når man tør at sige det, man faktisk føler, man tør at sige det, man faktisk mener, uden at være nedladende, uden at være sur, uden at være imod nogen, bare sige det, sådan som man ser det. Og hvis folk reagerer med frustrationer, folk reagerer med dit, folk reagerer med datten, så er det deres reaktioner. Du har sagt det, du står med, at du tillader folk at reagere. Selvfølgelig, altså, det, folk må da gerne reagere. Det skal de. Nogle reagerer ved, og måske synes, det er helt fantastisk, og andre synes, det er lidt irriterende, og andre igen synes, det er forfærdeligt. Men ja, sådan er det jo. Prost. Nastrovia i glasjenos brau. Det er alt humor. Men den her Grand Cross på min fødselsdag, den 23. december. Det handler også om, altså det vi kan, som nogle af os måske oplever, ikke? Det er, at vi i den her proces, at der er noget, der skal forsvinde, og noget nyt, der skal komme. Det her, det skal have lov til at dø, simpelthen. Der er noget, der skal have lov til at dø, og det kan gøre ondt. Det kan være noget, du identificerer dig med, noget, som du troede, du var. Det kan være i forhold til din seksualitet, det kan være i forhold til bare nogle tanker, du havde om selv, du troede, du var god til et eller andet, eller du troede, du var. Du skulle være noget bestemt. Som regel er man god til det, man tror, man er god til, men det er sådan, er det jo. Men mere det der med, at du gerne vil være. Jeg vil gerne være sådan noget. Jeg har for eksempel været ansat som mentor i 3,5-4 år. Og her, hvor jeg bor, der er på Ærø, der er sådan, om det, ja, det kan vi ikke rigtig forholde os til. Eller i hvert fald de mennesker, som så eventuelt skulle ansætte mig i videre funktion, så jeg kunne blive ved med at hjælpe de her mennesker her, som jeg snakker om. De unge mennesker. Jamen, de har set til en anden side og sagt, om det er ham, vi skal ikke helt tryg ved, vi ansætter den her en, som vi mener er bedre. Og det er bare sådan personligt for mig, at det, så skal jeg ligesom se at forholde mig til, hvad er det så? Hvad skal jeg så leve af? Og så videre, og så videre. Men det her jo så, altså det her er jo bare egentlig bare sat en syg streg under, at det skulle faktisk lige præcis gøre det, jeg var sat her for at gøre på lige præcis min måde, og det kunne måske ikke lige ske under det system, som man havde i kommunen for eksempel der. Det kunne ikke ske lige der. Men det betyder ikke, at jeg skal være med den her. Det betyder bare, jamen, det er bare, jamen så skal du have et andet system, gøre det på en anden måde. Ikke fordi at det der var forkert, men fordi det du lige repræsenterede, det kunne altså ikke finde sit fulde udtryk i den konstellation, der var der. Og det bliver nødt til at finde sit fulde udtryk. Enten så finder du dit fulde udtryk i den her tid, eller også så bliver du trukket under. Og det er sådan, som Tom Lacey siger det. Der er noget, der skal dø. Og det bliver trukket under. Hvis ikke du ligesom siger, okay, men der er noget, der skal ødelægges her, jeg giver slip på det. Er jeg afhængig af en eller anden kommunal beslutning for at være lykkelig, for at gøre det, jeg er her for? Det kan nogle gange føles sådan, men det er du ikke. Du finder en vej, finder din vej.
din vej. Det sidste jeg er tilføjet her til videoen, og jeg håber, at jeg ikke nogen gang på mirakuløs vis har kunne sige et eller andet, som er til at forstå, og som til en, på en eller anden måde hænger sammen. Grand Cross 2014 med holdepunkt i dag den 23. april betyder energimæssigt, at du skal følge din egen vej. Og ikke bare, at du skal gøre det, men at du har nu, i dag og i den her måned og i næste måned, har du den optimale mulighed for at gribe chancen. At sige, jeg gør det. Jeg følger min egen vej. Fordi hvis du gør det, så vil hele universet bakke dig op. Det kommer til at blive fantastisk. Fordi du er ved at gribe den her chance nu, så skaber du den her fremtid. Skaber dit fremtidige job, din fremtidige firma, dit fremtidige lykke, din fremtidige fred. Men du er nødt til at gøre det nu. Og jeg vil anbefale, at man beskæftiger sig med spirituelle temaer i den her tid her, store, hvad hedder det, vidunderlige filosofiske temaer, og laver meditation, og virkelig kigger på sig selv, og mærker sig selv. Trækker vejret. Åndedrætsmeditation er en rigtig god ting at gøre. Ikke fordi der er noget direkte formål med det på den måde, men det er jo, at man bliver grounded, så man ikke farer vidt i den her meget, meget hektiske energi, den her meget voldsomme energi, der er. Det er jo en voldsom energi, altså. Vi snakker liv og død. Så derfor så, hvis man ligesom mediterer, giver slip, så kommer det helt af sig selv, den her skabende kraft her. Fordi nu skaber du rum, sådan så det her nye kan opstå. Og hele universet arbejder på, at det opstår i dig, rundt om dig. Sådan er det. Så grib den ud, grib chancen. Og husk, at kærligheden er i alt inde i dig. Kærligheden er i alt inde i mig. Kærligheden er i alt inde i os. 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 Tak fordi I kiggede med. Og skål. Og jeg lovede lige at vise jer udsigten her fra militærkammeret. Ikke så meget, så man kan ikke se så meget, men sådan her er en lille terrasse, og jeg er sgu skønt heroppe. Jeg vil bare sige, at jeg lægger lige en lækker lille lydfil ud bagefter den her lille video, jeg har lavet. Det er noget skønt musik, og Ram Dass, som fortæller lidt om Be Here Now. Så det kan I sidde og lytte til, hvis I har lyst
til noget lækkert. Ja. Det var bare det, og jeg prøver også at lave nogle links til noget astrologi og sådan noget her under min video, så man kan følge lidt med i, hvad det er for nogle tanker, jeg har, og hvor noget af min inspiration kommer fra, sådan noget. Så ja, det var bare det. Hej med jer. Don't anticipate. Don't yearn for things of the past. Let the past go with forgiveness. And let the future go with no anticipation. Each of us contains a being that doesn't die and a being that does die. Everything must change, except the soul. Preparation for dying is done by identifying with your soul, not your ego. Identify with your soul now. There are realms other than the one we are meeting on. Realms where we meet the souls that we have known in the past as just souls. We won't meet them in their clothing of mother or father,
or uncle or aunt. Then the sensual planes with color, music, planes which have no form. This plane is where all of it starts. This plane is the womb, the beginning of things. This plane is ecstatic, is the ultimate creativity. Dying is the most important moment that exists in any incarnation. It is important that you not be so overwhelmed by the processes of dying. I wish you a process for dying that doesn't overwhelm you, I wish you a moment of dying that you can be conscious of, I wish you a future incarnation in a plane of incredible light.